Jamen, markvejen og digerne herude i det åbne land er vigtige, fordi de er levesteder for utrolig mange arter. Og det er alt lige fra insekter til pattedyr, til fugle og rovdyr. Altså, hvad skal man sige, hele vejen op i fødekæden. De har en utrolig vigtig rolle, og det har de både, fordi de kan tilbyde føde, men de kan også tilbyde skjul, og de kan tilbyde levesteder til nogle af de arter her, som er ude i agerlandet og som er tilknyttet det åbne land. Altså de fugle, der har gavn af at være ved en markvej og på en dige, altså det er jo mest jordrugende fugle, som agerhøne, fasaner, lærker, sanglærker. Og så har vi guldspurven, som også bruger rigtig meget tid på sådan nogle strækninger med åben altså jord. Stierne og markvejen er jo også vigtige, som andre, altså har andre funktioner ude i det åbne land. De kan fungere som ledlinjer. De kan fungere som spredningskorridorer, økologiske korridorer, fra et sted i det åbne landskab og så til et andet. Og det kan de igen for nogle insekter, men det kan de også for planter og for floraen, men i princippet også for fugle og for pattedyr. Altså, og nogle fugle vil bruge dem til at flyve over, og pattedyrene kan bruge dem til at flytte sig, men egentlig også til at bruge dem som skjul.